Tak. Og tak, fordi jeg måtte spille nogle små kommentarer til de her fantastiske ord. For lige at snakke lidt om sygdom, så har jeg mange diagnoser ifølge psykiaterne. Og en af dem er jo lidt hypomani og bipolaritet, og så lidt dyb depression og ADHD og lidt tvangsneurose. Og hvad jeg nu ellers kan komme på. Og jeg tænkte meget over, da Holger han sagde, nedsmeltning og overophedning, det er præcis det, der sker, når man bliver psykisk syg. Det er hjernen, den enten nedsmelter, eller også overopheder den. Så der må være en sammenhæng med universet, når man bliver syg. Medmindre det er omnipotent. En af de ting, der er med at være sådan hypomanisk og det ene og det andet, det er jo, at det aldrig er onsdag i ens liv. At det altid enten er lørdag eller mandag. Og det hører jo så med til at være den karakter, jeg er. Og det kan man nok også godt høre, når jeg spiller. Så nu spiller jeg et eller andet. Og tak, fordi jeg måtte være med.